B-skole. Helt fysisk. Den kan man godt tænke. Jeg har sgu ikke skænket det særlig mange tanker. Jeg har både været mega overvægtig og lige været alt for tynd. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så var jeg mega tynd, fordi jeg var så syg. Jeg blev rigtig syg under graviditeten. Det blev til en værre palaver at akut kejser sit fødsel, og virkelig lang tid, hvor jeg ikke rigtig kunne noget efterfølgende. Så jeg fandt ud af, at det vigtigste for mig, det er at have en stærk krop, fordi det var jeg ikke før. Så jeg har brugt rigtig mange timer og rigtig mange penge på en personlig træner. Jeg tror, at mit forhold til min krop er blevet sådan lidt mere afslappet, først og fremmest. At man får lige sat tingene i perspektiv, ikke? Den der dille på maven, er der nok ikke så mange, der lægger mærke til at tænke over. Og den kommer alligevel aldrig væk, så hvorfor fanden bruge mere tid på den? Jeg tror faktisk, jeg sagde det til dig tidligere, da vi stod og kiggede os i spejlet, så det er jo som det er. Altså, det er jo som det er. Jeg ser fandme ud. Og så har jeg det jo også sådan, så kan man jo fikse det, der man kan fikse. Og der har jeg det sådan, det der kan fikses hurtigst, det kan godt være, det koster nogle penge, men det vi kan gøre hurtigt og effektivt og videre i systemet. Botox og patter. Botox går jeg, går ind for botox, jeg skal faktisk snart have noget mere. Jeg går ind for botox, jeg går ind for Restylane, jeg går ind for extensions i håret, hvis det er det, man har brug for. Nu har jeg et kæmpe gang, men altså, hvis man har brug for det. Nej, nu blev jeg heller ikke særlig stor. Altså, faktisk så mødte jeg folk, hvor jeg var i 9. måned, som... Fordi de ikke, altså de, hvis de bare kiggede mig i ansigtet, så opdagede de det ikke. Nej. Der er rigtig mange, der siger til mig, at det der med nummer 2 barnet, det er bare ikke engang dobbelt så hårdt. Det er en million gange så hårdt. Men jeg tror, at det, der var meget, meget hårdt for mig, det var netop det der med at forstå, at mit liv ændrede sig. At det var min selvopfattelse, der ændrede sig, og min mulighed, og min frihed, og min krop. Alt forandrede sig med første barn. Altså det er virkelig sådan et kæmpe skridt fra, at du er en person, som er helt uafhængig og kan arbejde, når du vil, og kan træne og gøre præcis, hvad der passer dig. Og så lige pludselig er du tilbage, så du ser ud lidt som den samme. Du ser lidt mere træt ud og har en lidt dårligere krop. Og så er du bare, altså så har du et liv, som overhovedet ikke har noget at gøre med det gamle på en eller anden måde. Og der tror jeg rigtig, rigtig mange, der prøver hele tiden at holde fast i den der gamle sådan, forestilling om, at de er det samme sted i deres liv. Det er jo dobbeltsidigt, ikke? Fordi på den ene side, så træner jeg. Forsøger at træne, forsøger at cykle til alt, hvad jeg skal, og forsøger at komme i gang på den måde. På den anden side, så snart jeg får muligheden, så ryger jeg en cigaret eller drikker et glas vin. Så det er den der balancegang, men jeg kan mærke, at jeg tænker meget mere over nu, at den skal holde resten af livet. Det gjorde jeg ikke for 2 år siden. Jamen, jeg kører enten eller. Jeg er enten sådan mega træningsagtig, jeg kører sixpacker, meget tynd, og ellers 20 kilo overvægtig. Altså nogle gange gør det mig rigtig glad at spise chokolade, og nogle gange gør det mig rigtig glad at svømme 2 kilometer i havet. Det svinger enormt meget. Jeg har båret et barn, jeg har født et barn, jeg har ammet et barn, jeg har et barn, jeg er mor. Og det kan godt være, at jeg ikke ligner en 22-årig. Jeg har aldrig været en af de der sådan helt tynde, stramme, whatever. Og det er jeg helt afklaret med nu. Altså det kommer jeg jo sådan set aldrig til, for nu bliver jeg jo bare ældre. Jeg kunne amme, og det synes jeg er et mirakel, og jeg har nyt at amme de der børn, og jeg synes, det var enormt sørgeligt, da det stoppede. Og da jeg stoppede med at amme Camille efter et år, så tænkte jeg, det. Nu skal jeg aldrig amme igen, og det var der en masse sorg forbundet med, for jeg synes, det var meget hyggeligt og meget intimt. Altså, jeg har jo en lang erfaring med at inddrage mine børn i noget med at leve sundt, og det har altid interesseret mig, og jeg har faktisk aldrig røget en cigaret, og jeg har heller aldrig drukket en kop kaffe, og det er ikke for at være heldig, men jeg kan altså simpelthen ikke engang lide tanken, eller lugten af det. Og jeg synes, at min krop, det er simpelthen det mest geniale instrument, og tænk engang, den har kunne føde 2 børn helt selv, og den har kunne amme. Jeg troede, det ville være virkelig mærkeligt at amme. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde fået det ind i hovedet. Jeg gik til sådan nogle ekstra konsultationer, fordi jeg havde bare sådan, her er det så grænseoverskridende. Og så var det bare det fedeste i hele verden. Ja, min krop er, som den er. Jeg kan godt forbedre den, hvis jeg har penge til det, og gøre det. Jeg kan også godt gå i træningscenteret. Det er nu egentlig, jeg træner ikke så meget for at blive slank. Jeg træner mere for at blive stærk, for jeg kan mere i min hverdag og glæder, hvis jeg træner. Førhen, der kunne jeg, inden jeg blev gravid, der kunne jeg gå i byen til klokken 6 om morgenen og stå op og være på arbejde fra klokken 11 til klokken 8 om aftenen, så gå ud igen og så køre igen og igen. Altså, jeg behøvede ikke søvn, jeg fik aldrig tømmer, men jeg havde hele tiden en eller anden form for overskud, jeg kunne hive op. Og nu er
mit overskud pakket ned i en, i en lille lomme, som jeg kun kan hive op, når jeg ved, hvornår jeg kan få søvn igen. Det er fuldstændig underligt. Det er hele den her idé om, at jeg skal huske at få søvn, fordi ellers så kan jeg ikke fungere. Altså for mig har det ikke, ville det ikke hedde træning, hvis det kunne hedde sport. Altså, det hedder bare træning, fordi jeg kan ikke dyrke det sport, jeg gerne vil dyrke, fordi det er holdsport og så videre, så videre. Det kræver nogle andre mennesker og så tider. Ja, og det er mega fleksibelt at bare kunne gå op og træne. Men ja, jeg glæder mig så meget til min søn. Han skal spille basketball og fodbold og da, da, da. Det bedste, de ved, det er at drille mig med, at de har været på McDonald's. Og især, hvis den ene kommer hjem om natten fra byen, så finder jeg bare sådan nogle McD-pakker rundt omkring, ikke? Og jeg er jo ved at gå ud af mit gode skin. Ja, det kan jeg godt tænke. Økomor der, ikke? Eller hunden, og det ligger og gnasker et eller andet, og han er faldet i søvn fuld. Altså, men sådan, det skal jo til, jeg tror, hvis man bare har givet dem det, at de har en sund base, og fået en masse havregrød, da de var børn, så kan man også godt gatte lidt ud. Og der har jo været sådan meget debat om, at man skulle gøre på en bestemt måde, og børn må ikke få sukker i skolen, og de må ikke få en is, når det er sommerferie, og de må ikke få en slikpose til en fødselsdag. Jeg synes, det er så hysterisk. Mine børn, de må fandme det hele. Bare de lige husker, at mellem det hele, så er der en hverdag, og den er for mit vedkommende meget økologisk og meget biodynamisk, men det betyder ikke, at det andet er ulækkert. Det betyder ikke, at de bliver bange. Altså, de tænker slet ikke over det, tror jeg. Jeg har haft høns hele deres liv, og det virkede mere gakket for 10-15 år siden, end det gør nu. Nu er det sådan urban farmer-agtigt, ikke? Og det har jo været, fordi jeg vil give dem en bevidsthed om, hvor kommer maden fra, og at en gammel madpakke bliver til et æg, og at hønsene skal have det godt, og det er sådan nogle dyr, man spiser. Og altså det, man kan jo ikke gøre andet end at prøve at skabe en eller anden sammenhæng, og så håbe, at de ikke ryger alt for meget med på de der modeluner, der er med, hvordan der er kropsfiksering. Jeg tror, jeg er sådan en slags mor, hvor det er svært for min... Nu er det jo mest min søn, der gør oprør. Han er jo den ældste, han er 16 år. Og jeg er sådan en slags mor, hvor det er svært at gøre oprør, fordi jeg ikke blander mig så meget i hans daglige gørnelæden. Jeg har det så længe han får gode karakterer i skolen, så er det rigtig godt. Jeg blev selv smidt ud både af folkeskolen og gymnasiet. Og han går i gymnasiet, han er ikke engang blevet smidt ud. Det er jo allerede en succes. Og jeg taler heller ikke ret meget med mine børn om, at jeg for eksempel kunne finde på at barbere alt håret af, eller få lidt Restylane i kinderne, eller lidt Botox i panden, eller hvad ved jeg. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på at fortælle dem, at jeg har fået lavet silikonebryster. Det synes jeg simpelthen ikke kommer dem. For det første synes jeg ikke, det kommer dem ved. Jeg synes ikke, de behøver at vide, at det overhovedet er en option. Og jeg vil være frygtelig bange for, hvad det var for et kvindebillede, jeg videregav. Det. Men til gengæld, så er jeg ikke sådan en, der står fuldstændig manisk nede i træningscenteret 6 gange om ugen. Jeg står ikke og laver kun raw food, fordi jeg er så sindssygt bange for at tage på, eller slow juice og alt min mad, eller... Jeg har, synes jeg selv, naturligt forhold til mad, og vi spiser lidt af det hele. Jeg vil jo virkelig gerne have, at min datter har en idé om, hvor mad kommer fra, hvor vigtigt det er, ikke? Altså, så der kan jeg jo sagtens, altså, der er vi jo fuldstændig på samme niveau. Men hun ved også godt, hvor hun finder hypoen hjemme også, altså, når hun kommer til det punkt, ikke? Og hun ved også godt, at jeg har virkelig stor trang til chokolade, og det er ikke den mørke dyre af dem. Det er det desværre ikke. Jeg lavede et interview sidste år på Godmorgen eller Godaften Danmark eller et eller andet, som handlede om, at 50% af den voksne danske befolkning ikke vil på stranden, fordi de ikke vil ses i badetøj. Og der har jeg sådan fuldstændig en klar holdning til, at mine børn, de vil hellere have, at jeg kaster en bold på stranden og går med dem ud og bade og spiser en is, end de vil have, at jeg sidder og gemmer mig derhjemme, fordi det ikke er pænt i badetøj. Altså hele det der med at være sexet, ved du hvad? Altså det at have en seksuel udstråling eller en erotisk udstråling, det ligger slet ikke i, hvor mange kilo du vejer, eller hvad for noget fantastisk dyrt undertøj, du har på fra et eller andet meget, meget dyrt mærke. Det ligger jo i din udstråling. Ja. Og det er jo en af de ting, som man også må sande efterhånden, som man bliver ældre. Jeg kan se det selv, ikke fordi jeg er til kvinder, men nogle af de smukkeste kvinder, er du sindssyg? Det er da nogle af dem, der har født børn, og det er nogle af dem, der har noget livserfaring og noget gnist. Nummer 2 barn, det håber jeg også, så skal jeg bare gå ud og æge mig selv på maven, og være en af dem der inviterer til. Bare rør. Jeg synes simpelthen, hvis der var nogen rør på min mave, så gav jeg dem en knytter. Jeg synes simpelthen, at det var så privat og mærkeligt. Hvorfor rører du ved min mave? Altså, lad være med det. Men jeg håber, jeg vil være sådan mega hippie-spældagtig, hvis jeg bliver gravid igen, og så bare har det op til året. Børn nu, de er så bange for nøgenhed. Det er helt vildt. Jeg går også nøgen rundt derhjemme, ikke?
Og det er jo sådan noget med... At der snakker vi teenagealderen, ikke? Hvor det... Ah, men allerede sådan noget 10-12 år, ja, der begynder det at være Og sådan er... Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, ja, men sådan er det nu. Og jeg er ligesom, som jeg altid har været. Og det er sådan noget, de fortæller deres venner. Ej, min mor, hun er så pinlig. Tænk, hun går nøgen rundt, når hun, ja, har været i bad. Så var jeg sådan lidt, hvad skulle ellers gøre, når hun har været i bad? Ja. Altså... Det mest usexede, ikke? Det er kvinder. De kan være så gode smukke, men som har et lavt selvværd, og som ikke laver andet end at snakke om, at de er grimme, eller de er tykke, eller ej, den klæder mig heller ikke særlig godt, og min røv er også blevet alt for stor, og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre med det der appelsinhud, og det er, også det er helt forfærdeligt, jeg kan simpelthen ikke tage bikini på, og man tænker, hvis jeg havde sådan en krop, så havde jeg bikini på hele tiden. Men er det ikke rigtigt, det er også dem, som man ved, at nogle kan længere overflæs med? Jo, og som kun vil knalde med slukket lys. Ja. Thank you.